Artiklen handler om det nye stof, der hedder degludec. Det skal kunne erstatte insulin. Degludec består af større molekyler, og det betyder simpelthen, at absorptionshastigheden er langsommere. Det betyder, at folk med diabetes type 1 eller 2 kan holde deres insulinniveau konstant i op til 24 timer. Det her betyder faktisk, at de kun behøver at tage insulin én gang dagligt. Det næste vi kan se her på figuren, det er simpelthen bare en illustration fra artiklen af. Vi kan se, at insulinniveauet, der er her, det er konstant. Der er ikke nogen udsving. Samtidig kan vi se, at den bliver holdt på ca. 6.000 p-mol per liter over de her 24 timer. Den næste figur her viser regulering af blodsukker. Vi starter her ved homeostasen, og det betyder simpelthen, at blodglukoseniveauet eller blodsukkerniveauet er det normale. Så kan vi se her, nu indtager vi et måltid, og så får vi højt blodsukker. Det høje blodsukker sender simpelthen signaler til bugspytkirtlen her. Bugspytkirtlen, når den får det her signal, frigiver insulin til blodet. Insulinet går enten over i levercellerne, hvor at den omdannes til glykogen. Det betyder simpelthen, at sukkeret bliver oplagret til senere brug. Ellers så går insulinen over i muskelceller og fedtceller, hvor at den simpelthen åbner op for små receptorer, der sidder på cellernes membran, sådan så at sukkeret kan komme ind i cellerne, og det kan så anvendes til respiration. Brugen af sukkeret gør at selvfølgelig, at blodsukkeret falder til ligevægt, igen homeostase. Der kan godt opstå lavt blodsukker, f.eks. hvis det er et stykke tid siden, at man sidst har spist. Der bliver der også sendt et signal til bugspytkirtlen, men i stedet for at i stedet for beta-cellerne frigiver insulin, er det alfa-cellerne, der frigiver glukagon. Glukagon er lidt modsat insulin. Glukagon går i leveren og siger, at den skal omdanne glykogen, altså depotet af sukker, til glukose, og derfor bliver sukker frigivet ud i blodet, altså glukose bliver frigivet ud i blodet, og blodsukkeret stiger igen til homeostase. Okay, her ses så blodsukkervariationen hos en rask og en diabetisk person. Vi kan starte med ikke-diabetikeren. Vi kan se her, at blodsukkerniveauet stiger. Man kunne godt forestille sig, at det var efter et måltid. Efter cirka en halv time bliver der frigivet insulin. Det er her, når blodsukkerniveauet piker. Og så falder det igen efter frigivelsen af insulin. Det gør jo netop, at insulinen får sukkeret ind i cellerne, og derfor er det ikke længere i blodet. Se, det falder. Efter 2 timer er det nede på det normale igen. Så kan vi gå ned til diabetikeren, hvor vi kan se, at blodsukkerniveauet først og fremmest så stiger det langsommere. Det piker først efter 1,5 time, hvor det så falder igen. Vi kan se, at det tager lidt tid, før at insulinen rigtig går ind og virker. Og det er først efter 2,5 time, at blodsukkerniveauet er faldet helt igen. Nedenunder her kan vi se koncentrationen af urinsukker. Urinsukker opstår hos diabetikere, fordi at urinen jo netop, eller nyrerne, udskiller affaldsstoffer, som der så går ud med urinen. Når der kommer sukker i urinen, betyder det, at der er så meget sukker i ens blod, og cellerne ikke kan optage sukkeret i blodet, at det simpelthen bliver udskilt som et affaldsstof, urinen altså. Vi kan se, at det stiger samtidig med, at måltidet bliver indtaget, og det faktisk falder præcis samtidig med, at insulinen begynder at sparke ind og virke her. Den næste figur hedder DNA og den genetiske kode. Vi kan se opbyggelsen af et lille stykke DNA her. Vi kan se, at der er hydrogenbindinger, og der er forskellige baser. Nukleotider også her, ja. Vi får lov til at se, hvordan et DNA er opbygget, og vi kan se, hvordan bestemte baserækkefølge simpelthen leder til denne her figur herover, der netop viser den genetiske kode. Baserækkefølgen, det kan for eksempel være U,
Den viser simpelthen PHE, og så kan vi gå herned og se, at PHE det er phenylalanin. Altså betyder det, at den bestemte rækkefølge af baser leder til et bestemt aminosyre. En fejl i dette kan faktisk lede til den forkerte aminosyre. Altså det betyder, at hvis der for eksempel sker en mutation er ændring i baserækkefølgen. Hvis der sker en ændring i baserækkefølgen, kan det lede til det forkerte aminosyre. Og man kan for eksempel få diabetes type 1, der netop kommer, eller i nogle tilfælde kommer fra mutationer, hvor det forkerte aminosyre bliver skabt, og dermed mister man evnen til for eksempel at producere insulin. På den figur ser vi en DNA-replikation, og det betyder simpelthen bare, at det er en kopiering af DNA. Som vi kan se her, er det DNA-helikase, som der klipper et stykke af et DNA op. Lidt ligesom en lynlås, kan vi se. Bag DNA-helikasen er der en DNA-polymerase her, som der sørger for at sætte nye, som der ligesom sørger for at basepare nye stykker af de stykker enkeltstrenget DNA her, der nu er opstået. Sådan så den ligesom limer nogle nye fast. Den laver så nogle huller, hister her, især den over på den her side. Og de bliver så klistret sammen igen, hvis man kan sige sådan, af DNA-ligase, som der ligesom sørger for de her eventuelle huller, der kan opstå. Der kan godt ske en fejl under den her replikation, som dog netop vil føre til den forkerte baserækkefølge, og som før nævnt så kan føre til en ændring i aminosyrene, og dermed også kan føre til diabetes type 1. Ja. Figuren her viser en paringsfejl. A skal parres med T, og vi kan se her, at A er blevet parret med C. I det her tilfælde har kroppen simpelthen parret videre, hvis man kan sige det sådan. Den har ikke fundet den her fejl. Den har ikke sagt, at det skulle være T senere hen. Den siger, at A skal parres med C, og derfor går den over og siger, at C skal parres med G, og at G skal parres med C. Her kan vi direkte se den her paringsfejl, der kan ske for eksempel under en replikation, hvor at den her fejl kan lede til et anden baserækkefølge, og derfor også kan lede til en fejl i aminosyrene, og dermed videre igen til fejl i proteinen. Den sidste figur her viser de forskellige signalveje. Insulin er jo et hormon, så nu ser vi, hvordan at insulin kan føres rundt i kroppen på forskellige vis. Eller i hvert fald, hvordan hormon føres rundt i kroppen på forskellige vis. Vi kan starte her med den endokrine signalering. Her starter med, at hormonet løber ud i blodet, ud til blodkarrene, og så ned igen til målcellerne, altså de celler, hvor at selve hormonet skal optages. Nummer B er den parakrine signalering, og her kan vi se, at vi har en celle, som der udleder det her lokale hormon, hvor den tilstødende celle kan optage hormonen. Den sidste, den viser en synapse mellem to nerveceller, hvor at vores transmitterstof, der overføres her fra vesiklen af, kan komme igennem til synapsespalten og blive optaget på de receptorer, der er her ved den næste celle. Herover er der et tegning af menneske, det er lidt uklart, men den er her, hvor vi kan se, der for eksempel er nyrerne, binyrerne, bugspytkirtlen, mavesæk, testikler, æggestokke. Det vi kan se her, det er forskellige steder, hvor at hormoner bliver ledt ud i kroppen fra. For eksempel er det, kan vi sige, mavesækken kan udlede hormoner, nyrerne kan udlede hormoner osv. osv. Altså hormonerne kan gå igennem hele kroppen, men det er ligesom herfra, at de bliver udledt.